Copenhagen Panda House er et gadefodboldselskab, hvor det ligesom handler om bolden. Og egentlig så er det faktisk, det centrerer sig omkring det, der hedder Panda. Og Panda er sådan lidt mere en kreativ form for gadefodbold, fordi man spiller en mod en. Den, der scorer flest mål, vinder. Men hvis man får den igennem benene på sin modstander, så er det game over. Det, vi ligesom prøver at skabe, det er et fællesskab, hvor man kan komme ind og mødes på tværs af hinanden. Lige meget hvilken baggrund du har, lige meget hvem du er og hvad dine holdninger er. Når man er på banen, så er vi alle sammen ens, og vi snakker det samme sprog, og det er ligesom bolden. Og så gennem Panda House prøver vi ligesom at kreere et sted, et fællesskab, hvor man ligesom kan komme og være en del af det her, hvis man har den her fælles passion for bolden. Det kan både være drenge og piger, som er interesseret i at blive bedre fodboldspillere. De vil gerne være mere tekniske på bolden, så kommer de herned. Det kan være nogle unge mennesker, der er mere kunstneriske, der ønsker at danse lidt med bolden. Det kan også være, der er unge, som bare synes, det er et fedt fællesskab, der er nogle seje mennesker, og de vil gerne tage del i det på den måde, de kan. Så det er ligesom igen et sted, hvor man kan være del af et fællesskab på mange måder. Man kan også være en del af en Panda House, hvis man synes, det er fedt at tegne. Fordi så kan man gå på Photoshop, og så kan man lave lidt ved Panda House-logoet og tegne sig selv ind. Og så har man lidt til Instagram og sådan nogle ting. Det kan også være, at man synes, det er fedt at filme. Så kan man komme ned og hjælpe nogle af ungerne med at filme. For det kan være, at der er en fyr, som ikke er så god til at filme. Men så er der en pige, der synes, det er fedt. Og så laver de en tutorial sammen, og bum, så har de lavet noget fedt til andre unge sammen. Ikke? Så det er bare for at sige, at bare fordi man er en gadeidrætsfællesskab, og det ligesom handler om fodbolden, jamen så er der jo meget mere til end bare det. Alt i alt, altså, så er vi sådan meget flad hierarki. Vi vil gerne have, at alle ligesom er en del af noget. Selvfølgelig er der nogen, som giver mere til fællesskabet end andre, men generelt så prøver vi på at lade alle komme til bordet på en eller anden måde. Nu er vi vokset frem til, at vi har forskellige styregrupper, så f.eks. har vi en ungdomsstyregruppe, der ligesom prøver at skabe deres projekter, så vi ligesom kan komme op til bestyrelsen og sige, at vi vil gerne lave de her ting her, og vi vil gerne skabe de her ting, og så kan vi prøve at arbejde på tværs. Vi har også en pigestyregruppe, som ligesom fokuserer på pigeaktiviteterne, så vi prøver ligesom at skabe mere formelle rammer, men igen, så det er jo det selvorganiserede, vi ligesom booster, så det er meget vigtigt, at det kommer naturligt, at det kommer organisk, at vi ikke prøver at presse ting ned i nogle kasser, som måske ikke findes. Så det handler meget om at lytte og lade alle komme til bord. Man bliver taget lidt mere seriøst, når man er i en forening. Og man kan sige, for os, så det har aldrig været det, der har været prioriteten. Det er ikke fordi, at vi går rundt hver måned og sørger for vores medlemstal alle steder, fordi vi ved egentlig, at vi skaber aktivitet for 10 gange, 100 gange mere. Så egentlig er vi kun en forening, fordi at vi nærmest skal. Men omvendt så har det også givet os rigtig mange... Så vi har lært rigtig meget af at være en forening. For eksempel det her sted, som jeg sidder lige nu, havde vi aldrig kunne skabe, hvis vi ikke havde været en forening. Fordi gennem det her at være en forening, så har vi fundet ud af, at det giver mening at samarbejde med andre foreninger, så kan vi lære mere af dem. Og det er også sådan, vi har skabt det her sted. Det er jo et samarbejde mellem fem andre organisationer. Så egentlig er det derfor, at vi har gjort det. Så kan man vokse sig selv større, ikke? Panda House har vokset sig frem til at være et af verdens bedste street football crews. Vi er anerkendt internationalt, har rigtig mange spillere verden rundt, der følger med i, hvad vi laver her i lille Danmark her i København, og ser på alle de nye tricks, vi kommer frem med, og de community, vi ligesom bygger. Så de ser meget Panda House som de her frontrunners, som kulturbærer på international plan. Og det er jo fordi, vi også bruger meget digitale medier, og ligesom udfolder os selv der og viser, hvad vi laver. Og så skaber vi en masse events internationalt også, hvor vores unger kan møde alle de andre unger, der er verden rundt. Og på den måde så skaber vi ikke kun noget lokalt, men også nationalt og internationalt.